Vi har tidligere hørt, at dyrepasser Flemming Poder har haft Samson i skole for at lære ham bedre manerer i forhold til gorillahunderne og ungerne. Han har en tendens til at være i front og snuppe alle godbiderne fra de andre. Og han er lærernem Samson. Især hvis Flemming har rigeligt med guf som belønning. Så holder silverbacken sig beskeden tilbage for det meste. Og hvor lang tid tror du, det var, før du kan bruge det rigtigt derude, når der er publikum på? Jamen, jeg gør det allerede nu, jo. Og han, han adlyder dig? Ja. Samson. Tilbage. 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 Dygtig, Samson. Sit. Dygtig. Dygtig. Samson kan også lægge sig ned på siden på kommando, men hvor meget han lægger sig ned, kommer nu lidt an på, hvor sulten han er, og hvor meget han gider i dag. Men uha, var han dygtig. De andre kan også noget. Ikke se, ikke tale, ikke høre. At holde sig for ørerne er nu noget, Kipensi har lært sig selv for at charmere sig ind. Det giver guf, mener han. Givskud Soge mener derimod, at det er en unaturlig adfærd, så de håber, han kommer af med den uvane igen. Men både Flemming og Kipensi kan slå sig på brystet, som vaskeægte gorillaer. Det kan hundgorillaen Armani også, men hendes lille elegante ballethop til sidst er der ingen, der helt ved, hvor hun har fra.